Arena Rødovre har netop slået Frederikshavn med 5-2, og Jannik Carvin har holdkaptajn. Selv med dem kampen, hvordan du ser den? Jeg synes, at vi dominerer det meste af kampen, også selvom de kommer foran. Så har vi det meste af spillet og spiller et højere tempo, end de gør. De kommer ikke rigtig i dag, og vi vil det mere end dem. Tidligt på kampen, så må vi skifte en keeper ud. Giver det en afbrydelse i spillet, eller giver det sådan en temposkift, eller hvad sker der? Jo, altså selvfølgelig kan man mærke det som spiller, ikke? Men det er jo noget, som vi så bruger det meste af første halvdel, og først bliver ude til at arbejde os udenom, og så synes jeg, at vi får gang i spillet igen, og Fred kommer ind og gør det godt. Så kommer vi i en anden periode, hvor det ser ud som om, at Frederikshavn har lidt bly i skøjterne. Ja, altså anden periode og til dels også tredje periode. Altså de vågner lidt op til sidst i tredje, men anden periode, der synes jeg, at vi dominerer fuldstændig og har masser af chancer. Mm. Ja, der står vel et rimelig godt forhold mellem chancer og antal mål, der er scoret til forskel fra de sidste kampe. Ja, der er gået hul på bylden, og vi har fået scoret nogle mål, og det er godt. Holdet ovenpå nu? Ja, det synes jeg. Altså, vi er god stemning og godt med en sejr efter et par kampe, hvor vi godt kunne have fået point ud af, og så få taget point mod en af de store hold. Det giver jo altid lidt moral og god stemning på holdet. Vi håber stemningen og moralen holder. Tak for det. Tak.